Tempo, Flemming. Fart og tempo. Så skifter det bånd, Fidø. Ja, hvad er den af? Hun er væk. Oh, så, Flemming, så er vi på banen igen. Det var meget næsvis gjort. Ja, så har Flemming været på spil igen. Splinter nyt kamera. Milde himmel, hvad kan sådan en fyr? Jeg spørger hellere, hvad den ikke kan. Kan den få dig til at holde kage? Kan du lige under menuer? Ja, mad. Ja. Vi har det hele, hvis du vil gemme dine bedste oplevelser. Fona, så tænder du bare.